hvordan startede jeg med at sælge på Bricklink? Jamen, jeg havde egentlig selv en stor interesse i Lego, dengang jeg var barn, og jeg vil sige, jeg legede rigtig meget med Lego. Men som så mange andre, jamen, så blev man teenager, og der kommer nogle andre interesser, og jeg voksede stille og roligt fra det. Men så har efter jeg selv har fået børn, og de er begyndt at vise interesse i Lego, og især Duplo til at starte med, men efterfølgende så også City og Friends og Elf, Ninjago og så videre. Jamen, så begyndte min egen interesse også at vokse igen. Jeg fik købt noget Lego til mig selv, og ja, jeg begyndte at se noget Lego på YouTube, hvor jeg især var fascineret af nogle af dem her, der bygger de her super fede byer. Eksempelvis Janks Bricks, Mr. Boogie Boo, Brixie, Stein of Stein osv. Men som alle de nok ved, jamen, så når man ser et eller andet på YouTube, jamen, så dukker der pludselig et eller andet op i de der foreslåede videoer der. Og der faldt jeg over nogle af dem, som sælger på Bricklink. Og jamen, det var blandt andet Just a Brick in the Bucket, som jeg er stor fan af. Men også Pop's Rock Shop, Ralph Bricks, Brickslayer osv. Og det synes jeg, det egentlig virker interessant, og jeg begyndte at dykke mere ned i det her Bricklink-univers. Samtidig med det, jamen, så havde jeg lige solgt en masse Magic-kort for jer, som ved, hvad det er. Som jeg egentlig har spillet i nogle år, men hvor jeg havde mistet interessen i. Og det betød, at jeg havde et par tusind og investere i den her Bricklink butik her. Og jeg må sige, jeg havde sagt til mig selv, at det var de penge, jeg havde investeret i det her projekt her, og gik det ikke, jamen, så havde børn, så havde de fået noget ekstra Lego at lege med. Men man kan sige, at det efterhånden gå ganske fint, og ja, det var vel egentlig sådan det hele startede. Mine forventninger, jeg ved ikke helt, hvad jeg forventede, da jeg startede op. Men jeg håber, at der er nogen, der vil købe nogle af de dele, som jeg havde sat til salg. Og så håber jeg da, at jeg sådan stille og roligt kunne vokse min Bricklink forretning. For jeg ved selvfølgelig godt, jeg er godt klar over, at jo større udvalg man har, jamen, altså jo større butik du har, jamen, jo større chance er der også for, at der kommer flere og køber ved dig. Men jeg kan da huske, at dengang jeg startede op der i maj sidste år, at der håbede jeg, at jeg fik et salg i løbet af maj måned, så jeg ligesom var i gang. Og da den første år, den så tikkede ind, der, jeg tror det var allerede efter 3 dage, jamen så var jeg jo sådan helt, hey! Og jeg mener, jeg endte med 3 salg i løbet af måneden. Og så kan man sige, derefter, jamen, så havde jeg selvfølgelig en forventning om, jamen, altså, den næste måned, jamen, den skulle blive endnu bedre end den første. Og det samme med måneden efter igen. Men der kom så en periode, jamen, det var hen over august, september, oktober, hvor der ikke var så meget salg i butikken. Og det betød nok også, at mine forventninger, de faldt lidt. Men så ellers, ellers siden november, jamen, der har egentlig været rimelig salg i butikken. Der har været mellem en halv til en hel ordre per dag i gennemsnit. Og i den video, jeg lavede omkring salg i butikken for de sidste 3 måneder der i 2020, jamen, der kom jeg også med en forventning i hvert fald for 2021 på, at jeg skulle have en omsætning på 36.000. Men jeg tror allerede nu, at jeg egentlig har opjusteret den forventning. For som det ser ud nu, jamen, så tror jeg egentlig mere på, at jeg rammer mellem 40 og 45.000 kroner. Så på den måde, jamen, så kan man jo egentlig godt sige, at det er gået, eller det rettere sagt, det går bedre, end jeg nok havde forventet.
hvor stor skal min butik være? Det er svært at sætte tal på, hvor stor den skal være. Her tænker jeg egentlig både klodsmæssigt, altså hvor mange dele jeg skal op på at have i butikken, men også sådan ren omsætningsmæssigt. Jeg har ikke noget bestemt tal, jeg satser på at nå, hvor jeg tænker, at det er dertil og ikke mere. Jeg havde måske, da jeg startede 2021, omkring 30.000 dele i butikken. Og allerede dengang, der var min plan nok lidt, at jeg gerne vil udvide butikken lidt, i forhold til den plads, jeg havde, og de skufferegioner, jeg havde dengang, så jeg havde plads til flere dele i butikken. Og jeg gik nok med en eller anden forventning om, at inden 2021 var slut, jamen så skulle jeg op og have 50.000 dele i butikken. Men det er ikke fordi 50.000 dele det er mål i sig selv. Men jeg har nok måske med, at jeg hele tiden sætter nogle mål for mig selv, så jeg har noget sigt efter, så jeg ikke lige pludselig går i stå. Og så kan man sige, når jeg når de 50.000 dele, og det måske allerede til sommer, jamen, så sætter jeg nok bare et nyt mål, som jeg går efter. Og for dem der har set mine vlogs, jamen, så har de nok bemærket, at jeg nogle gange viser nogle af de her små milepæle her, som jeg kalder dem, når jeg når nogle bestemte ting. Og det er også det, der er med til, at jeg sådan hele tiden tager et lille skridt op ad bjerget. Men som jeg ser det lige nu, så er målet nok bare at have så stor en butik, som jeg kan. Og få så mange ordre, som jeg kan. Og dermed så stor omsætning, som jeg nu kan. Og som jeg føler, jeg har plads og tid til at håndtere. Jamen begynder det på et eller andet tidspunkt at blive så stort, og kan man sige, at komme så meget i gang i butikken, hvor jeg føler, at jeg ikke rigtig kan følge med længere. Og det begynder at, kan man sige, påvirke familieliv og arbejdsliv og sådan noget. Jamen så har jeg nok nået grænsen for, hvor stor min butik den skal være. Men jeg har ikke nogen konkret tal for, kan man sige, for et slutmål. Men jeg laver som sagt hele tiden de her små delmål for mig selv, som jeg sigter efter. Om det fortsat skal være nye klodser, som det ser ud lige nu, så ja. Som det ser ud, så synes jeg, at brugte klodser, jamen, de kræver væsentligt mere tid og plads end det jeg har lige nu. Og derfor så har jeg ikke nogen planer om at gå i gang med det. Skulle jeg på et eller andet tidspunkt få mere tid og mere plads, jamen, så vil jeg da ikke udelukke muligheden. Men det er ikke noget, som jeg har nogle planer om. Det vigtigste, jeg har lært, jamen jeg kan sige, jeg er blevet meget klogere på det at have en Bricklink-butik. Da jeg startede op, jamen der havde jeg set en masse YouTube-videoer omkring de her folk, der solgte på Bricklink. Og jeg troede egentlig, at jeg havde en god forståelse for, hvordan det ville fungere. Men når man først får startet op, jamen, så er der mange ting, man lige skal have styr på, som man ikke har set i nogle videoer. Her tænker jeg især på det der med at sætte sig ind i nogle af de der forskellige fragtmetoder og muligheder, som der nu findes, og hvilke nogle af dem skal man bruge. Og så også i forbindelse med opsætning af sin fragt og sådan noget. Altså, så det var i hvert fald noget af det. Jamen derudover, så er der en masse små justeringer i nogle af de der forskellige opsætninger, som man nu gør, at det hele det bare fungerer bedre. Men ellers så tror jeg måske, at det vigtigste er, at jeg har fundet ud af, hvor meget det egentlig kræver af tid, for at få det hele til at fungere. Man bruger tid på at købe sæt ind, man bruger
man bruger tid jamen, kan man sige, på at købe sæt ind, om det så er fysisk eller online, og man bruger tid på at dele sæt ud, man bruger tid på at pakke ordre, man bruger tid på noget kommunikation til køberne, justering og opsætning osv. Man bruger faktisk rigtig meget tid på at have en Bricklink-butik, kan man sige. Og jo større den er, jamen, desto flere ordre der kommer ind, jamen, desto mere tid kræver det. Så det er nok det, som jeg vil mene er det vigtigste, jeg har lært. Fordi det er måske det er måske mere, end jeg havde forventet, dengang jeg startede op. Nogle ting, jeg har fortrudt. Jamen, jeg kan sige, det første, der lige springer frem, det er, at jeg ikke turde satse mere på butikken, dengang jeg startede. Jeg kan huske, at lige da jeg startede op, der var en masse udgået Lego til nogle rigtig gode priser ude i Bilka. Men jeg turde ikke rigtig at bruge alt for mange penge på at købe ind. For tænk nu, hvis jeg ikke fik det solgt. Og der tænker jeg nogle gange på, at hvorfor købte jeg ikke dem dengang? Men ellers så tror jeg, at hvis jeg skulle pege på noget, som jeg ville have gjort anderledes, så er det nok, at hvorfor startede jeg ikke noget før? Efter jeg har været i gang i det her års tid her, og fundet ud af, hvor sjovt og spændende jeg egentlig synes, det er. Selvfølgelig er der nogle dage, hvor man er træt efter arbejde, og man måske ikke lige har lyst til at pakke en ordre på 500 dele og 200 lots eller sådan noget. Men langt størstedelen af tiden, jamen, der er det sjovt at have en Bricklink-butik, og jeg bliver glad hver eneste gang, der kommer en ordre ind. Så det er nok det, jeg gerne vil ændre, hvis jeg kunne. Men det er selvfølgelig også svært at starte en Bricklink-butik op, når jeg ikke rigtig kendte til Bricklink for mere end lidt over et år siden. Jo. Så. Med forventninger til YouTube, jamen det er jo nok lidt det samme som med Bricklink-butikken. Jeg havde ikke de store forventninger, fordi jeg vidste ikke rigtigt, hvad det var, jeg havde rodet mig ud i. Jeg manglede egentlig bare en dansk YouTube-kanal, som omhandlede Bricklink, da jeg startede. Og jeg kunne ikke rigtig finde nogen, så jeg tænkte egentlig bare, jamen nu prøver jeg at lave min egen, og så måtte jeg jo se, om der var nogen, der gad at se de videoer, som jeg lavede. Og med den her med YouTube-kanalen, jamen der var jeg nok også endnu mere på bar bund, end jeg var med Bricklink-butikken, da jeg startede. For jeg anede ingenting om hvordan YouTube fungerede i forhold til, hvordan andre finder ens videoer. Blandt alle de der andre udlandske Bricklink-videoer, som findes. Og hvordan hele det her, hele YouTubes algoritme og sådan noget, det fungerer i forhold til at blive opdaget og sådan noget der. Og så kan man sige, det gør jeg stadigvæk ikke, men jeg synes at jeg efterhånden er blevet klogere på det. Men langt fra nogen ekspert til det. Så man kan sige, jeg var også tæt på at droppe YouTube-kanalen en gang i efterår. Da der efter et halvt års tid eller sådan noget, jamen der måske havde været omkring 150 visninger i hele den der periode der, og der var under 10, der abonnerede på kanalen. Men lidt ligesom med Bricklink-butikken, jamen så november, det var en magisk måned, hvor det lige pludselig begyndte at ske noget på kanalen også, og det gav virkelig en motivationsboost i forhold til at fortsætte med at lave videoer. Så hvis der var nogen, der har sagt til mig i oktober måned, at jamen altså, om et halvt år, jamen, så har du 10-doblet dine visninger, og du har 5-doblet dine abonnenter på kanalen, jamen, så havde jeg da købt det til enhver tid. Så på den måde, jamen, så kan man jo egentlig godt sige, at forventningerne de er blevet indfriet, i hvert fald i forhold til, hvordan det så ud i efterår. Jeg håber da altid, at når jeg laver nogle nye videoer, jamen, at der er nogen, der gider at se dem. Men jeg er også realistisk omkring, at
hvad er det min kanal den handler om, og jamen, hvad sprog er min kanal på, og kan man sige, hvilket måske egentlig kan man sige, indsnæver det antal mennesker, som måske er interesseret i min kanal. Så, men ellers så synes jeg egentlig, at jamen, de forventninger, jeg måske havde, efter jeg var kommet i gang med kanalen, de er egentlig blevet indfriet. Om det er noget ved at blive ved med at bruge tid og energi på at lave dem? Ja, det synes jeg. Jeg kan rigtig godt lide at lave de her forskellige videoer, og så længe jeg kan se, at der er nogen, der gider se dem, og man får nogle positive tilbagemeldinger på dem, jamen så er det kun med til jeg bliver endnu mere motiveret for at lave nogle flere videoer. Så kan det godt være, at der kun er 52, som abonnerer på kanalen. Men nu underviser jeg selv, og jeg prøver nogle gange at sammenligne det lidt med det. Hvis jeg har en klasse på 25 elever, og kan man sige, alle elever de er motiveret for at høre, hvad jeg fortæller dem, så er det rigtig fedt at være underviser. Men sådan er verden bare ikke altid. Men den her kanal her, jamen, så er der 2 hele klasser, som har valgt at sige, jamen vi vil egentlig gerne se og høre de videoer, som du laver. Og så tænker jeg også, at jamen, det nogle gange det kommer an på, hvordan man ser på tingene. Selvfølgelig kunne det være fedt at have en kanal, hvor der var 1000, 10.000, 100.000 abonnenter på, men jeg er også realistisk omkring det. Og så kan man sige, at som jeg også nævnte før, så kan jeg se, at kanalen er vokset hen over det sidste halvår, hvor antallet af abonnenter og visninger det er steget, hvilket selvfølgelig også er med til at motivere for at lave flere videoer. Så samtidig så kan man sige, så har jeg også jeg har et håb om, at jeg når 100 abonnenter på kanalen inden 2021 det er slut. Men nu må jeg se, om det lykkes. YouTube-kanalen fremadrettet, jamen jeg tænker stadigvæk, at en del af de videoer, som jeg kommer til at lave fremadrettet, jamen det bliver stadigvæk i samme stil. Regner stadigvæk med at lave min vlog-videoer, og sikkert også nogle shopping-videoer indimellem. Og så har jeg stadigvæk et par idéer til nogle hvordan gør man i forbindelse med Bricklink. Og man kan sige, at mange af mine videoer måske er mest målrettet eller rettet mod dem, som sælger på Bricklink. Og jeg overvejer da lidt at lave nogle flere videoer, som måske er mere rettet mod dem, som skal købe på Bricklink. Som eksempelvis dem, jeg laver omkring Wunderlisten. Jamen derudover, så er jeg altid åben for idéer fra folk. Hvis der er nogen, der har en idé til en video, som de synes, der mangler på YouTube, og jeg føler, at jeg har noget, jeg kan bidrage med omkring det emne, så tager jeg gerne imod forslaget til det. Samtidig så går jeg også med nogle idéer til nogle lidt anderledes videoer. Men det kræver noget mere arbejde at skulle lave de videoer, så derfor så er jeg ikke kommet så meget videre med dem endnu. Og så håber jeg da bare at blive bedre til at lave videoer. For som sagt, så er jeg ikke fuldtids YouTuber eller videoekspert eller noget. Men lærer ofte tingene undervejs, som jeg laver dem. Og jeg synes da også selv, at jeg kan se en væsentlig forskel på de første videoer, jeg laver, og så de sidste, jeg har lavet. Selvom der stadig er mig, der kan forbedres. Så jeg synes, det går i den rigtige retning med at lave nogle bedre videoer. Men det er egentlig der, kan man sige, sådan som jeg ser fremadrettet på kanalen, som det er lige nu.